Ja. Jeg tænker måske, det her det er en måde, man kan tjene penge på. 12.000 kroner første gang, 12.000 kroner anden gang og 12.000 kroner. Yes. Skal vi dele den her, eller hvad? Eller skal du? Ej, vi skal ikke ryge herinde, for jeg... Putter. Nej, han siger det ikke til ryge herinde. Jeg skal ikke lugte af røg. Hvad med vape? Skal du ikke lugte af røg? Hvad med vape? Jeg må lige være sikker på, at det ikke var din kone, der brokkede sig over det eller et eller andet. Fordi så skulle vi da. Jeg tror, jeg smed den over til dig. Du er lidt i defensive sindssygt. Ja, det er vi har været på slås med veganerne i... Ja, Henrik har gjort noget sindssygt i dag. Han har lige lavet en video og smidt den op på Veganerpartiets hjemmeside. Så nu har vi lukket Jokeren til at være med i en podcast med os. Så vi se, om det kan lykkes. Er der flere gummier? Ja, det tror jeg, han er frisk på. Er der flere gummier? Eller en helt anden ting? Nej, jeg tror, der er en. Spiser bare. Så vi har jo lovet, at vi aldrig skulle gøre sådan noget her igen, men det vi sagde, det var i hverdag. Og nu er det onsdag. Nu er det onsdag. Og alle ved, at onsdag ikke er en hverdag. Det er ikke for os. Nej. Vi har også arbejdet. Hvad tid stod vi op i dag? Ved du, hvad onsdag det er? Nej. Det er en ond dag. Det er en søndedag. Det er djævledag. Jeg synes lige, vi skal få lige at glæse os lidt selv. Så vil jeg sige, Henrik skrev til mig klokken 03.27 i morges. Er du også op? Jeg kan ikke sove. Så skrev jeg, yes, jeg er også op. Lad os mødes nede på kontoret lige om lidt. Jeg tror, den er ikke så gammel. Ghost Rider her. Celica, en Supra, det var sådan en, jeg havde på Falster. Det var det. Oh det er de første biler, jeg lærte at køre i. Kan du huske det? Ja. Jeg fik lov til at køre i den. Jeg skal aldrig have en Celica igen. Jeg var 15 eller sådan noget. Den kunne ikke køre, mand. Men det var en model nyere end den her. Kan man det er sgu en Supra. Prøv at se, der er også motorcykler, scooter. Det er en Supra, det her. Ja. Vi kunne faktisk også købe nogle motorcykler og smide dem om bag i. Hvis vi køber Vitoen. Vi skulle tage et motorcykelkørekort. Ja. Det kunne være skægt. Nej, Henrik, det her er der altså penge at hente, tror jeg. Det er i hvert fald meget sjovt. Tror du ikke, der er penge at hente? Jo. Så er vi ankommet til Ringsted Bilauktion, og vi går lige og kigger på. Det gør man, så får man sådan en katalog. Og så går man lige og noterer, hvad tror jeg bilen den er værd. Hvis den så går langt under det, så kan man overveje, om man vil købe den. Så man går lige og laver lidt fodarbejde inden. Ja. Så det starter kl. 17, men kom en halv time i hvert fald før. Man kan også få sådan en her. Er det godt? Ja, det er okay. Jeg kan bedre lide de der vapers, man køber i kiosken bag ved skranken. Men der er bare 10.000 pops i, det er lidt for meget. Ja, det er det. Det skal vi ikke have med hjem. Nej. Jeg tror, den er der er 700 i, ikke? Jo. Altså 10.000 pops som i, at det er 10.000 indåndinger. Ja. Det er jo for sindssygt. Det er en uges tid. Nej, det er der. Grøn med en 200 nikotin. Altså nu kan jeg sige, jeg føler, du er lidt ligesom Lars Hjortøj i Klovn. Okay. Nu er vi en taburet her. Ja. Så tager vi alle sammen heroin. Så tager vi alle sammen heroin. Og det er ligesom en taburet. Hvis det ene ben det vælter, så meget. det er bare for sjov. Du skal ikke tage heroin, fordi vi gør det.